Inde på Nørrebro, der ligger der en super trendy café, der hedder Supergeil. Og inde i Supergeil, eller inde på Supergeil, der er alt bare orange, fordi orange, det er jo bare en herlig farve. Det skal så siges til deres forsvar, at det er den helt rigtige orange. Den der orange, som hjemmeværende har på deres veste, når de står og gelejder os i farlige situationer i trafikken. Ja, så nu kører jeg bare lige frem her. Så det er derfor, der ikke er nogen sidevej lige her. Ja, lige netop. Bare lige frem, yes. Men derinde på caféen, Supergeil, der har de fundet ud af, at vi skal da have unisex-toiletter. Vi skal da have det samme toilet både til mænd og kvinder. Det gør ikke noget. Og jo, det gør det. Det skal være sådan, at man som mand og kvinde kan gå på toilettet med god samvittighed. Det skal være sådan, at jeg kan losse døren op til båsen. Bare træde ind. Blæse en ordentlig afskedssalut med den blegkendede tuba. Smid en ordentlig mukkert. Bare tømme ryggen. Kom ud igen fuldstændig tilsølet i rekylvand. Kig på en fyr og sig, for satan, der var tryk på, mand! Fortæl mig om det, du har fået fregner!